Velkommen til Bruxelles og en hurtig update fra en uge, som har været en blandet landhandel af ude og hjemme. I Bruxelles er forhandlingerne om 2019-budgettet godt i gang, og jeg er rapportør for Kulturudvalget. Kulturen er altid under pres, så snart der skal spares, og jeg understregede en vigtig pointe, som vi ofte har forsømt. Now I think this has been the main problem for the committee as such to make people understand the value of the cultural sector, and we have to be better in explaining this in order to avoid these attacks, these very foreseeable attacks on the budget, which we see all the time. EU's økonomi og løsninger er også så småt ved at blive et emne derhjemme. Og på min JP-blog gik jeg lidt til Socialdemokraterne for deres nye EU-politik, som bestemt ikke hænger sammen. Regeringen spillede som bekendt ud med den store energi- og klimaplan, og det hænger rigtig godt sammen med den store såkaldte vinterpakke her i Bruxelles. Medlemslandene forsøger nemlig endnu en gang at få skabt et egentligt indre marked for energi, og jeg benyttede anledningen til at skrive i Altinget om sammenhængen mellem EU-planerne og Venstres grønne energiprofil. Og ja, så er der selvfølgelig formidlingen af den store historie i interviews som her for DK4 og til de mange besøgsgrupper. Ja, som ugerne går, smelter mine forskellige EU-spor sammen. Om lidt tager jeg til Bulgarien, hvor jeg skal følge op på den nordeuropæiske alliance, som nogen måske vil huske, at jeg har taget initiativ til, og hvor vi mødte 6 landes liberale partier på slottet Egelund i januar, og som statsministeren i øvrigt støtter aktivt. Nu skal vi så have vedtaget et fælles papir, og måske have tyskerne med. Det lover godt. Kig med lørdag og søndag her på FB på Facebook fra Sofia. Vi ses.